Hej og velkommen tilbage til min Liverpool-karriere. I dag har vi en lidt anderledes episode, Fiat. Som I kan se, så har jeg spillet en kamp, som I ikke har fået se. Jeg spillede faktisk hele tre kampe. Første kamp var imod Aston Villa, jeg vil ikke forklare efter dem. Første kamp var imod Aston Villa, vi vandt 4-0, totalt dominerende sejr, som jeg valgte at spille. Og så havde vi en kamp imod Norwich City, som jeg valgte at simulere, som vi vandt 3-1. Begge to på hjemmebane, og så havde vi en kamp i Europa lige nu, skal jeg lige over til en sådan her. Imod Ruben Cassano, hvor vi tog en 2-2 uafgjort i en intens kamp. Årsagen til, at I ikke kom til at se kamp her, og også årsagen til, at jeg ikke har oplevet så meget på min kanal, fordi jeg har haft nogle tekniske problemer med computer, der simpelthen gjort, at jeg hver gang har haft mulighed for at kunne optage, eller spille, eller kunne bruge min computer. Det vil sige, at der er noget af det, jeg havde optaget, også simpelthen blev korrupt. Filerne simpelthen ikke, jeg kunne ikke komme ind og arbejde med filerne længere. Så det var ret svært for mig at skulle lægge noget ud, når jeg ikke havde noget at kunne vise. Så derfor håber jeg, at I kan leve med, at jeg ikke lige... at I kan leve med, at jeg lige havde de tekniske problemer her i sidste episode. Eller sidste... Ja, det var så i sidste episode, men whatever. Lige her i sidste par dage, så ikke har haft nogen video. Jeg håber, fordi, at I kunne leve med det. Men der, i hvert fald i dag har vi to kæmpe store kampe. Første kamp er imod Everton. The Merseyside Derby. Kæmpe kamp imod Everton. Stor kamp, bare generelt også i engelsk fodbold. Og så har jeg selvfølgelig endnu en hård udbane kamp imod Tottenham. Det er to kæmpe store kampe, det her, og to rigtig svære kampe. Måske er det nu, hvor vi kan slutte vores winning streak, vi er på. Også i den episode, jeg skulle vise oprigtigt, det var, hvor jeg også skrev under med en ung spiller, vi havde i vores akademi, som hedder Michael Dempsey, som er en højre midt, som er 62 overrated, som havde nogle okay stats, synes jeg. Og så måske prøve at bringe en spiller eller to op igennem akademiet og se, hvordan en selv fungerer, om vi kan tage dem ind på hold og så videre. Og så kan jeg også huske, at jeg fik konstateret, at Roberto Firmino har spillet et par dårlige kampe, og derfor er han blevet droppet en lille smule. Og så har jeg også se, at Fekir og Uesia har startet inde i kampen imod Ruben Kazan, og det vil selvfølgelig hurtigt skifte ud, så det er selvfølgelig Benteke og Sturridge, der skal starte inden, og så selvfølgelig også Tolisio. Men nok snak. Jeg håber, I kan jo med, at I kommer til at misse et par kampe. Men jeg skal komme ind imod kampen imod Everton på udebanen. Spørgsmålet er, kan vi slå The Toffees? Så er vi klar. På Goodison Park. The Merseyside Derby. Et stort, stort, stort derby i historien for Liverpool imod Everton. Selvfølgelig rivalerne for Liverpool af. Spørgsmålet er, kan vi slå dem på deres hjemmebane? Skal jeg selv lære, jeg tror godt, vi kan. Så vi ser, så har vi også en tabelopstilling her. Vi ligger på førstepladsen med, hvad det så vi, 2 point clear ned til Manchester City. De har en kamp spillet med også. Hvis vi har en kamp i hånden, som vi spiller lige nu imod Everton. Hvis vi vinder den kamp her, går vi, det må så blive 4 point clear. Mest scorende hold i Premier League også er holdt fast med. Det er også med 16 mål. Manchester City og Spurs del på en anden plads med 14 mål. Spørgsmålet er, kan vi score endnu flere mål? Jeg håber på det. Fokus på Benteke og så videre. Her har vi selvfølgelig Everton sådan op. Tim Howard i mål. Simus Coleman, John Stones, Jack Helga, Leighton Baines, McCarthy og Barry på defensiv. Lennon, Pinetta, Naismith, Naismith og Edin Dzeko. Det er det overskud at se Edin Dzeko i en Everton, tror jeg. Jeg troede ellers, han var på udlån i Roma. Det er han så åbenbart ikke længere. Her har vi selvfølgelig vores stand op. Kan vi slå dem? Det er spørgsmålet. Så har vi startet spark. Det var hurtigt ind i kampen, 7 minutter ind i kampen, og Skærter vælger at stikke sit ben ud på en meget, meget, meget reserveret måde for at skrive ærligt der. Hvorfor skal du også tage et ben på ham, når du ved godt, at han står sådan, og så du ikke vil benet ud sådan, som du gør der. Det er jo totalt dumt, det der Skærter. Nej. Hvem er det, der tager det? Det er selvfølgelig Leighton Baines. Kan han score det spørgsmål? Ancho klar. Se, kan vi redde den? Det kan vi ikke. Vi går den rigtige vej, men Leighton Baines... Skår sikkert god sadespark og frisparkskytte, Everton har der, men trist, hvis vi går 1-0 ned efter kun 9 minutter spillet. Det er ikke en god start for vores PC, der simpelthen ikke kan få tilbage og få endnu et mål, og så, eller få et mål, og så komme tilbage i kampen. Det er spørgsmålet, sikkert sig den der Ancho Hård for sent. Og så er vi fuldstændig mod vores forsvar, nu så er det 2-0 til Everton. 12 minutter spillet. Ja, det er sådan en kamp, hvor vi bare fuldstændig bliver kørt over af modstanderholdet. Det håber jeg virkelig ikke, derfor siger jeg jo, nej, hvor, hvad sker der med forsvaret? De sover der fuldstændig i timen.
Er Everton det første hold, der skal slå os i Premier League? Steven Naismith scorer endnu et mål. Eller hans første mål imod os i hvert fald, PC. Kom nu, drenge. Hvad pokker sker lige nu? Finder Sturridge, vinder rundt her. Sturridge kommer ind og skyder Sturridge. Det er godt ret, at der er Tim Howard. Og se, Benteke kommer ind i boksen. Kan ikke komme ned til her. Finder ikke nogen dårlig aflevering fra ham. Så er kontra på for Everton af, hvor vi, vi har jo ikke nogen med tilbage i banen endnu. Hvad sker der? Kom nu, drenge. Lennon, hurtigt spiller. Kjellovren kommer ind og presser, men det kan ikke, nej. Og så er vi det fejl der, drenge. Det er ikke så godt der. Godt, det der er Ancho. Trods at det ikke tabte moralen helt. Lad os se. Dårlig udkast i gengæld. Naismith på bolden. Åh, de driver dog nok. Det er en god takling fra Tolisia, men dommer mener åbenbart ikke, den er god nok. Åbenbart den svinsk en. Det er virkelig, virkelig, virkelig dårligt det her lige nu. Vi er virkelig presset i Everton lige nu. De presser hårdt. Desværre skal... Lad os se, de kommer med nu. Skud der. Langt forbi mål. Men Everton, som spiller virkelig godt lige nu, må jeg sige, at vi spiller bare ufattelig dårligt. Benteke, kan vi komme på en kontra nu? Dommer! Seriøst! Nu med en dommer her, virkelig tager sig sammen. Det er jo totalt en fliderklang, det der for dommerstaben i FA, hvis der er ikke du må frispark på sådan der. Han er endda skadet. Christian Benteke er skadet. Det ligner, han har slået en skulder af led eller noget i stil. Fekir må vi simpelthen sætte ind. Det er fuld. Stændig forrygt dommerspil, det der lige nu i den kamp her. Frispark til Everton hele tiden, og han... Au. Jeg kan forstå, at han ligger sådan ned og tager sig til den. Kommer ind her. Kommer ind i boksen, måske. Kommer i hvert fald på yderkanten lige nu. Continue kommer ind i boksen, skyder. Og dommer vælger simpelthen... Jeg kan simpelthen ikke... Åh, men den dommer her snart. Han er da fuldstændig forrygt. Milner. Jeg siger jo ikke til Milner scorer. Så er vi i gang i kampen igen, når han kom så. Det er helt vildt godt, det der er løbe, Milner. Sådan der. Det vil sige, yes, come on. Vigtigt det der. Godt over med Rooney der, hvor dommeren ikke er med frispark til Everton for en gang skyld. Det er godt det der. Så er vi tilbage i kampen i Merseyside Derby. Kan vi tage de 1 point med, eller måske 2? Det er spørgsmålet. Undskyld, 3 point, sorry. Godt hukket ind i det der, James Milner helt over i den modsatte side, hvor Howard står klar. Uden nogen jordisk chance. Kom så, Liverpool. Nu er vi i gang. Så kontra på. Tolisio op til Nabil Fekir. Kan komme ind i banen her. Kan han godt. Så skal vi finde en spiller her. Og continue. Kom nu. Nej. Hvad sker der? Er der offside på ham? Nej. Jeg tror simpelthen, der er offside på ham. Det fik vi så ikke lov til at se, men nej, det var lige før, at det kunne være det afgørende der. For at sætte tilbage i kampen fuldstændig. Tolisio kommer ind her og hugger. Og den bliver blokeret af dem. Så må det være alle mand fremad endnu. Så pres. Helt op i ansigtet på dem, drenge. Kom nu, for pokker, mand. Han skal ikke lov til at løbe sidde med en bold der. Kom nu, Henderson ind på ham. Lukaku inden på banen nu, det er ikke så godt. Han er svært at skal tage bolden. Kom nu. Klein. Nej, det er ikke godt det der. Den tager ned og stiller sig ned i hjørnefladen med sig. Eller hvad? Ja, det gør han. Nej, han kommer dog sidder den i banen nu. Lad os se. Kom ind her måske. I får endnu et mål. Det kan de ikke. Nej. Så er kontra på. Kom så afsted. Og så continue. De står ultra defensivt. Lige næsten. De har parkeret bussen. Sender Fekir. Kan vi få den ind i banen? Det kan vi godt have. Fekir kommer ind her. Åh, godt bokset der, Tim Howard, kom nu, hold den, det er godt det der, nej, så det var dommeren, kampen over der, hvad tænker du på dommer, mand, den dommer her, vi har gerne have et ord med ved efter den kamp her, for det er da, totalt, dårligt dommerspil det der, men nej, dommeren har virkelig været den afgørende faktor i den kamp, hvad synes jeg, han har dømt en dårlig kamp i mine øjne, det kan godt være det bare er, af mig, der ja, har en dårlig dag i dag i FIFA, men det der, det er uanset hvad, så er det dårlige dommerspiller, han bliver ved med at dømme frispark, når de også går hurtigt ind i ryggen på os, og de endda vælger at skade Christian Benteke, hvor der skulle helt klart være et frispark i en anden, går direkte ind i ryggen på ham. 100 på, og det var et gult kort til ham, og frispark.
træningen, vi vil prøve at komme i dag, det er, så er det, det samme. Hvad der siger, hvor smule man ud, og så er jeg svært at sætte den nye mand ind, Michael Dumfries ind. Så han kan være lidt at blive bedre til at skal overblik og bare kort aflevering generelt. Så altså simulere træning og se, hvor god han bliver. Og jeg så på, at han kan blive en god spiller for os. Han går selvfølgelig op med det samme. I stats overblik går han op i næsten 63 nu. Super. Og rigtig god træning for Uchida. A. Og så et C og et B og et D og så et B igen. Så okay træningssession. Sådan set tilfreds, synes jeg. Lad os se optæng her. Portugal vil gerne have mig som landstræner. Nej. Skadeupdate på Christian Metik er 8 dage med en forslået albue. Okay, 8 dage, det er vi godt at arbejde med. Så, ja, så når han tilbage til kampen imod Tottenham, selvfølgelig, fordi vi har landsholdspause nu. Lad os så få at sætte træning op igen her for at klare det. Og det er en god træning igen til Dempsey. B igen. Og også en overhold op. Så god træning for ham i PT. Han stiger hurtigt. Ligner det til. Jeg gør det selvfølgelig altid i starten, når det ikke er så høj rating. At se optæng og en månedlig optæng på vores ungdomsspillere. Ham her kan vi ikke bruge til noget. Ham der tænker vi ansætter sammen med ham der ansætter et under. Og hvad med ham der? Ham tager vi også. Vi er til at få de gode spillere ind med det samme, så lige vi har taget de andre store hold rundt omkring ud i verden. Livsstilen passer ikke William. Hvad er det for noget, han siger? Okay, så forlader klubben, fair nok. Lad os komme ind i kampen imod Tottenham. Nabil Fekir har noget at sige. Han synes, at jeg gerne vil starte inden stedet for. Det er jo så ved Benteke, synes vi skal sig ud af den kamp her, så han kan fortsat restituere helt. Jeg tænker, vi spiller Emre Can stedet for Tolisso i den kamp her, og så må det være hold imod Tottenham. Kan vi klare Hotspurs? Det er et spørgsmål. Så er vi klar til kamp på White Hart Lane. Kan vi slå Christian Eriksen og company, hvis han selvfølgelig starter inde? Det er spørgsmålet. Lad os se, om vi ikke kan gøre det. Lad os se, hvad de kommer med Tottenham. Selvfølgelig Martin Tyler og Alan Smith, der kommer til kampen. Optagning på Premier League er selvfølgelig stadig, at de kan top i spillet med 8 kampe spillet og 3 point clear ned til Manchester City. Tottenham blev vist på en Valencia-plads, tror jeg det var. Lad os se, kan vi spotte Christian Eriksen? Det synes jeg ikke lige, jeg helt kunne nå at se. Jo, han kommer der, nummer 23, Christian Eriksen, starter inde for Tottenham. Spiller holdet med Harry Kane og James Milner. Interessant. Interessant. Selvfølgelig fokus på, hvem er det her. Det må være Harry Kane, selvfølgelig. Lad os unge, eller ikke unge, men i hvert fald god. Oh, han er selvfølgelig unge, han er kun 23, så... Men loven angiver, som Tottenham lige pludselig fandt frem fra jeres gemmer. Out of nowhere kom han ind og scorede mange mål. Og blev selvfølgelig... årets unge spiller i England, og velfortjent, han gør det godt, men den sæson her, han ikke kan se så skarp ud. Han har kritiseret hans U21 træner for at have gjort ham dårligere. Det er noget, han kommer til at give til sit landshold, men lad os se, om han er blevet skarp i spillet. Det er spørgsmålet. Vores opstilling er selvfølgelig ikke rigtig noget, inden at Fekir starter andet sted for Christian Benteke over sammen med Emre Can sted for Tolisso. Så ind over her til var Lurie godt nok ligeglad med, hvem han havde i forsvaret der. Han skulle bare lægge sig ned for at få den bold der. Emre Can, ikke den bedste til at skyde, men jeg ser, hvordan han har sat bolden ind over. Fine finder her, at se Milner. Lidt klumpspil her fra Tottenham af. Og den vinder vi igen med Sturridge og se Mourinho. Continue beder om bolden, finder Fekir, den kommer Fekir langt ned på den her, kommer helt rundt faktisk, kan jeg se Fekir kommer ind, en finde der, så er det dårligt, afsluttet der af Nabil Fekir, se, kan vi komme ind på Harry Kane, kan vi ikke, så der kontra på fuldstændig åbent over for Christian Eriksen lige nu, godt kom ind der, skærlet det der, continue, også ned samlet op her, se, Mourinho finder, search, til continue, se, Emre Can, Henderson, kaptajnen for Liverpool PC at se en kommer ind her. Hvad endelig der var, så er det ikke særlig godt, men at se opfangsbolden her. Ryan Mason. Den får han krydset ind, men er ikke godt nok. Harry Kane samler op. Og så er der dømt frispark til... okay, Mourinho er lidt sur på Harry Kane her. Hvorfor er vi frispark?
Lad os, åh, det er godt der. Det er en god position for Christian Eriksen, det her. Jeg tror, vi vil tage manden ind på Solvand. Kommer han for lidt der? Det er godt redt, det der målmanden. Oj, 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 så skal vi den bolde ud her. Kom nu langt. I må ikke. Kom så, Sturridge afsted. Kontra. Kom så afsted. Løb, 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 løb. Kontra, kontra, kontra. Det er dårligt der. Det er virkelig dårligt der. Dårligt kontra. Jeg tænker, jeg sender de sådan. De er glade for de lange bolde lige nu. Tottenham. Kom ind her. Harry Kane, Harry Kane. Gør det til 1-0. 39 minutter spillet. Harry Kane med et gudehug. Sindssygt godt kontraangrebet der af Tottenham. Det skal de virkelig have det der, og det er sjæsket op i nettet, den der. Au, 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 au. Forstået nok, at modvandet ikke når at komme til den der. Han bliver der fuldstændig sat. Han er også sådan til stå rundt på hans ankel eller sådan noget. Han er holdt der fast. Harry Kane stempler endnu en gang ind. 7 mål i Premier League. Dorn, før der første halvleg af der. 1-0 til Tottenham. Det har været velfortjent, synes jeg, fordi vi har ikke rigtig været klinisk nok på chancer. Vi har fået for meget rundt på bolden, og det bliver med Stafford for imod Tottenham, som er et virkelig godt kontrahold, må jeg sige. BT, det er skræmmende på den måde, de kommer igennem i en forsvar i en kontra. Det er helt klart, at holdet også skal holde øje med i en sæson her. Se, kom ind på Rose der, så sender vi Sturridge. Så skal vi have den ind i mål nu. Sturridge finder den over til. Nej. Nej. Jeg tror ikke min egen hånd lige nu. Nej, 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 nej. Udskiftningen fra Tottenham af. Nasser Chadli kommer ind og Hung min søn går ud. Men hvordan skruer vi ikke på den chance der? Det er. Nej, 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 nej. Hvordan? Jeg har ingen ord lige nu, at skal beskrive den følelse, jeg sidder med. Lad os se, John Henderson kommer ind her og skår efter lang hjørne. Ja. Vi prøver lige nu. Vi prøver virkelig lige nu. Henderson prøver med at skud efter lang hjørne. Går lige forbi stolpen. Men igen, nu er at se. Sturridge til Fakir, Fakir, Fakir. Det er simpelthen så uskarp lige nu. Fakir. Så sat en forsvarsspiller der. Kom så. Fakir. Hvad kan han gøre? Fakir kommer ind her. Nå, Jørgen Spark tager vi. Tager vi, okay, det er fint nok. Jørgen Spark. Kom så. Så skal vi ind i ansigtet. Målmanden er med op. Hvad kan vi her? Kom ind her. Lovren. Og en god tænder, Jørgen Spark. Så er det nu, drenge. Kom så. Milner. Kom ind her. Den har der ikke nogen på den der. Kom så, Milner. Ud og samle op. Ud og samle op. Kom så, løbe, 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 løbe. Godt, det der. Mourinho. Til Henderson. Jamen, kan vi komme ind igen? Kan vi ikke? Nej. Jeg rejer, fordi jeg måske kan blive sidste slutføj for nu. Lad os se. Vi må ikke tage bolden under en kold. Nej, hvad er det for noget, det der? Nej, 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 nej. Hvad er det der for noget? Kampen stopper. Eller kampen er flot af. Vi taber. 1-0 til Tottenham. Det er trist. Det er rigtig trist. Det er fortjent, at Tottenham vinder, men nøj, hvor skal vi godt nok arbejde på vores offensive spil med at score mål, for det her, det er da godt nok katastrofalt, fuldstændig katastrofalt offensivt arbejde der. Nabil Fekir kan ikke finde egen bold for days. Bare generelt, så vi er bedre til at afslutte bolden. Det er en træning. Så vi ser, så er fortsætter Dempsey op, og sammen med Ruiz fortsætter også stille og roligt op, og Tuisu rammer snart hans 77 mark. Og Mourinho kommer også tættere på hans 80 mark, og det samme med Henderson. Han lige går op til 81, skal vi også pointere, så han er forbliver bedre, eller bliver bedre i hvert fald. Kontoret vil gerne sige noget her. Nabil Fekir er glad for at lytte til ham, og han får også fundet spilletid, mens han er i form. Du skal bare score næste gang, Fekir, for jeg kan ikke bruge at en uskarp angriber. Uruguay vil gerne have som træner. Det kommer ikke til at ske. Men jeg kan ikke bruge en uskarp angriber. Det kan jeg ikke bruge. Spørgsmålet er, skulle jeg starte Benteke i den kamp der? Jeg tænker, det skulle måske have gjort. Næste kamp er imod FC Sion, lige hurtigt simulerer hen imod. Vi er PC på førstpladsen i puljen. Den er meget åben, den her pulje her, må jeg sige. Altså, det er jo så at sige, Bordeaux spiller imod Ruben Kassan, som
vi tog nu og gjorde det mod, så de fik deres ene point. Hvis vi vinder over Sion, så skal vi håbe på, at Ruben Kazan vinder kampen, så får de 4 point, og så er den gruppe er stadig fuldstændig åben. Men vi får stadigvæk flere point, det vil sige, vi går op på en, når man vinder, 8 point. Mark Reus er pt. Topscorer, sammen med Slimani. Ja, Slimani, tror jeg udtalt, og så Miroslav Kov på andenpladsen. Og med igen, jeg håber, at vi lige den episode her, hvis der er, wow, hvis vi ikke trykker på det der, at se her hurtigt, optaget fra Tyskland, bla bla bla. Og med igen, hvis du bliver en episode, husk selvfølgelig at like videoen, og så om ikke andet, så ses vi snart igen.